Hej alle sammen. Ja, det er titelsangen til Gremlings, det her. Super sød film. Og det giver faktisk anledning til, at jeg skal svare på nogle spørgsmål i dag, som I har stillet mig. Jeg har fået hele 4 spørgsmål. Og det første, det er derfor, jeg har sat det her på. Hvorfor begyndte du, dine veninder, at kalde dig Gizmo? Og det er Mille, der har spurgt om det. Der er ikke ret meget andet at sige, end at det hele startede faktisk med, at jeg fik optaget Gremlings på videobånd. Dengang hed man kun videobånd. Og jeg synes jo, den var super sød, og så den faktisk hele tiden. Og det endte så med, at jeg ubevidst gik og nynnede både titelsangen, men også den der lille melodi, som Gizmo, eller den nynner. I kan næsten lige høre den her. Det var faktisk det, der gjorde det. Fordi så var der jo nogen, der også havde set Gremlings, og kom i tanke om, gud, det er sgu da egentlig Gizmo, der nynnede den der. Så det er faktisk derfor, at jeg bliver kaldt for Gizmo. Til at starte med, der synes jeg, det var lidt mærkeligt, fordi normalt så er det jo kun kæledyr, man kalder for Gizmo. Men jeg synes sgu egentlig, det var en meget sødt navn, så det blev så mit kælenavn, på grund af, at jeg gik og nynnede både titelsang og den der lille melodi. Så plus, at Gremlings har jeg faktisk lavet i 1984. Ja, der er jeg nemlig født. Så det var jo optimalt, altså. Nå, andet spørgsmål. Vil du ikke nok fortælle din mest pinlige historie nogensinde? Og det er Trine, der har spurgt om det. Min mest pinlige historie. Jeg har lavet mange. Og alle sammen, det er sket, når jeg er fuld. Det værste er, at jeg så kan huske det dagen efter. Men allerførste gang, der havde vi været i byen, og vi gik rundt ind i Forborg og nåede til en af de mange rundkørsler, vi har. Og vi ser så en meget fuld fyr gå og slingre, og han var dårlig. Og så ved jeg ikke, så siger vi et eller andet, og han får så øje på os. Og i det han så kigger på os, der går han direkte lige ind i en lygtepæl. Og jeg var færdig at grine. Jeg var så færdig at grine, at jeg ikke lagde mærke til, at den lygtepæl, den skulle jeg lige til at gå ind i også. Så småkage, der stod jeg ligesom ham. Det var pinligt. Og derfor så griner jeg ikke af folk, når de er fulde mere. Anden gang, der havde vi været på Børsen i Svendborg. Og det er en af de eneste gange, jeg faktisk ikke kan huske det. Jeg har været rigtig, rigtig fuld. Og vi var gået ned for enden af Børsen. Der ligger nogle borde nede i enden af bygningen der. Og der var også nogen, der havde spurgt mig, om jeg ville gøre et eller andet totalt pinligt. Og så sagde jeg, fuck det, altså. Hvem kender jeg i Svendborg? Hvornår kommer jeg nogensinde til Svendborg igen? Ikke? Det var før jeg startede på skolen hernede. Så jeg smækker mine ben op på bordet, tænker, hvad kan jeg finde på? Jo, op på bordet og stå med mig. Og så kommer der en fed sang, lige det jeg stiller mig op. Og Gizmo her, hun begynder så at smide tøjet. Så jeg lavede lige en gang striptease inde på Børsen i Svendborg. En aften klokken lort om natten. En brændert. Og måden jeg fandt ud af det på, det var faktisk, at nogle af dem, vi havde været i byen sammen med, de har stået og filmet det med deres telefon. Så jeg fik en pæn MMS dagen efter, hvor der stod, haha Gizmo, så kan du lære det. Vi synes, det var sjovt. Skal du ikke gøre det igen? Og så starter jeg den skide MMS-video. Og ser mig selv stå op på et bord på Børsen og stritte.
Den dag, der svor jeg til mig selv, at jeg aldrig nogensinde ville drikke så meget, at jeg glemte alt, hvad jeg havde af hæmninger. Så det oplever jeg ikke igen. Men det var pinligt. Det var mega pinligt. Og jeg ved ikke, hvor mange der ellers fik den video der, men der var mange. Så da jeg startede på handelsskolen i Svendborg, hvor var jeg nervøs den første dag. Det kunne jeg fandme ikke lide. Så det er sgu nok min pinlige historie. Mest pinlige i hvert fald. Så jeg håber på, at det var svar nok. Så er der en, der spørger, vil du gerne have børn? Og det er en anonym, der spørger. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Og det bliver nok også meget. Vi har snakket om, at vi gerne vil have 2 stykker. Ikke 3. Vi vil ikke have det der med, at der skal være en, der skal være til sidste jul. Det synes vi er synd. Så 2 børn, det vil vi gerne have. Det sidste spørgsmål. Er du slet ikke nervøs, når du laver videoblogs? Og det er Amanda, der spørger. Om jeg er nervøs? Den første gang, eller det var så også anden gang. Jo, der var jeg faktisk nervøs, fordi jeg tænkte, hvis jeg nu får en klump i halsen, eller jeg stammer, eller siger et eller andet forkert, hvordan redder jeg den så? Så tænkte jeg, ved du hvad, fuck det, altså det er mig. Nogle gange så kan jeg falde over ordene, altså nogle gange så siger jeg noget forkert, men så retter jeg det igen bagefter. Jamen altså, hvis folk skal lære mig at kende, jamen, så bliver de nødt til at tage mine fejl med også. Så jo, både og, vil jeg sige. Altså nu synes jeg ikke, at jeg er nervøs mere. Jeg synes stadigvæk, det er lidt mystisk at sidde og snakke med sin telefon, men nej, jeg er ikke nervøs mere. Så efter nogle gange, så er man ikke nervøs længere. Så derfor synes jeg da stadigvæk, at der skal komme nogle flere. Men jeg vil da i hvert fald sige tak for spørgsmålene. Det har været rigtig sjovt. Og jeg håber på, at der kommer nogle flere. Fordi så bliver min videoblog så også lidt længere. Jeg skal bare igen passe på, at det ikke bliver over 10 minutter. Så 2 sekunder. Så vender jeg tilbage. Hej igen. Der var faktisk en, der spurgte, om jeg kunne fortælle om første gang, jeg fik farvet hår. Og eventuelt vise et billede af det. Og jo, det kan jeg godt. Nok ikke lige vise det helt første billede fra den gang. Men jeg kan vise et gammelt webcam-billede fra, ja, hvad har det været? Det har været før 2000 i hvert fald. Der fik jeg afbladet mit hår. Og jeg mener virkelig afbladet mit hår. Og ikke ret lang tid efter, så fik jeg det faktisk helt mørkt. Men normalt så har jeg sådan en kommunefarve, sådan en leverpostej. I kan ikke se det så godt på de her billeder her, men nu får jeg det alligevel. Skal jeg finde det. Der. Så nu skal I se. Jeg er blond. Det er et af de første billeder. Skal jeg lige se. Og ikke så lang tid efter det, så fik jeg faktisk farvet det nederste mørkt, som jeg også lige kan se. Og derefter, så ved jeg igen ikke lige, hvad der skete for mig. Pissegult hår. Fej for den lede handkast, siger jeg bare. Og siden da, jamen, så har der været brunt, mørkt, lillet, rødt, mange mystiske farver. Nu har jeg det mørkt, og jeg vil faktisk gerne tilbage til en af de normale hårfarver, jeg havde engang. Som I kan se her. Og det er noget af det sidste, jeg viser jer, fordi så slutter jeg. Min videoblog er nemlig op omkring de 9 minutter, så jeg må hellere få afsluttet. Men send nogle flere spørgsmål. Og her ser I så den hårfarve, jeg gerne vil have igen. Det synes jeg selv er meget fint. Men hej alle sammen, vi ses!